Door to the other one. Fantastic. The shit works. Yeah. Men der går vi for B her. Her er en nordmand, som spiller sammen med to pølsedanskere. Nej, nej, pølsedanskere, ikke bare sige. Flønland, pandekagelandet. Ja, pandekagelandet, og han købte en havnerstang. Scandinavia strikes again. Ja, ja, ja. Så bliver jeg sikkert one-shotet her med nu med en gang. Ja, hvor fanden er min topspire? Øj, bum. Nej, jeg tænkte, det er fjenden. Men med venner som os. Det var det, som jeg sagde, jeg købte den her Khabarovsky-kampen, jeg blev ikke færdig med den, at jeg havde taget ned en Kagero ned til 300-400 HP, og så skyder han én gang, han fik med den ene totten, og skyder med én gang og traf med hele bager, og der fik jeg en detonation. Der var jeg ganske pist, altså. Og det tror jeg, han forstod også mig. Han beklagede sig, at han skyder mig. One shot. Kulli. Ja, nu har jeg fået nogen kommentarer. That sounds... Detection 6,8. 5.4. Ja, men du har... Ja, forstår det. Hydro, ikke? Hydro? Det er norsk hydro. Det er jo sådan en firma, som er Hydro. De har mange penge. New Mexico, han kunne blive et godt mål. Jeg kommer lige foran dig. Skyd her, så der er nogen i... Nej, der. Jeg skal fandme charge, honey. Jeg har ikke noget imod, at jeg bliver her og laver en lille der. Nej. Hele deres lavskib fået er lige nord over, så når I nappede ham der, så er der så videre kebab. Hvor er det her? Jo. Stay alive. Nå, men skal jeg charge her nu? En sekund. Yes, så kører vi. Åh, se nu killa, se killa. Yes! Lovely! Don't mess with the pancakes. Bring the pancake. One down, 11 to go. Har du set den her juleklander? Jo. Den norske. I har stjålet den for os. Ja, det er det samme, de siger her, men det skal jeg ikke lægge mig op i, for det ved jeg ikke. Texas. Texas. York. Texas is my boy. Take it. Okay, boy. Skal vi se. Der skal vi lige i Torben. Hvor langt torp jeg har her? 8 km. Det holder lige nøjagtigt, da. Eller gør det da? Gør det ikke. Han sejler vel... Jo, han sejler mod mig. Han kommer lige mod mig, så... Jeg har lagt op til knivdrag. Så. Du skyder ind bag en foran, så hvis han svinger, så får han lige en... Ja, jeg tror faktisk, jeg bare der smoke her. Nu skal jeg bare slakke ned, så skal jeg smoke. Der er smoke af. Så tager vi lige en ryger, og så er det mig, som spotter han selvfølgelig. Ja, du spotter han igen. Tak skal du have. Skal lige se, om vi får lidt brand på ham, så før min torber lige rammer ham. Åh, se på torpserne. Hold kæft, se på torpserne. Han ser ikke, det er jo en boot, det der. Kommer jeg træffe ham med 5-6 torpedoer. Skal vi se, hvem der går? Jeg håber, mine kommer først. Det er simpelthen en ræs Danmark, når du overgår. Ja, men se hvor kraftige mine er. De virker sgu. Ser du? De danske, de virker. These torpedoes does not work. Ja, de virker, men de turde ikke ud. Så er der ham. Han kørte veldig langt. Game over! Hvad? Hvad skete der? Vi fik dem under noget. What? We got them under 0 points. Arrow, 1008, du. Decimated. Hans bedste har 255. Nå, det er jo helt... Fastest game ever. Ja, det må have været... Spell duration, under 5 minutter. 4 minutter og 33. Det må jeg lige på 82, 93.
94, 103, 104, 120, 120, 123. Men hvad for en side bruger I til at se efter stats og pisse lort? World of Warships Player Stats EU. Udslættet. Nu skal jeg se, om jeg er ikke så flink på det her. Hold da.